Let's go. Er I klar? Er I klar, guys? Nu gør vi det. Vi har to nu. Jeg skal ikke der meget lyd. Jeg sætter og hører, hvor folk er henne. Hvad er det her? Det lyder meget, den skader. Jeg ved ikke, hvad man skal tage her af de her ting her. Gret, han skadet meget på mig, mand. Okay. Zombier, de skal hvad? Hvad skal de? De skal bare tilbage og så bare dræbe så mange de kan, eller hvad? Det er ikke så godt loot, der var han dog. Ud fra det der, det er den hurtigste. Vi skal finde en sniper. Skal vi sniper med, så gør vi. Okay. Og nu går nok belasten ham der. Jeg føler et ret godt sted der. Der er god metal inde på basen. Der er sten eller træ rundt omkring. Jeg tror faktisk, det er et rigtig godt sted at lande der. Hvis du gerne vil have mats også. Der er god loot, der er mats, der er det hele her. Så jeg kan hacke ham der. Hvordan gør det? I. Hold, er han med mig så? Åh, oh, godt skud. Så er der en robot, mand. Ej, det var godt, jeg hackede ham. Det var faktisk robottens skyld, vi vandt den fight der. Eller, jeg var i hvert fald med til det. Så vil du have prøvet det før. Fortnite har jeg prøvet før. Den her update har jeg ikke prøvet. Jeg har ikke spillet Fortnite i 3 måneder. Så det er også første gang, jeg kører i bil og sådan noget. Det har jeg heller ikke prøvet før. Wow! Nej, det er min mate. Jeg er lige ved solen.
synes, jeg kan høre det eller andet. Nu væk. Kom nu se der. Hvad sker der, hvis han nakker mig? Kommer han så i live igen egentlig? Eller hvordan fungerer det? Uff, lækker loot han har alligevel. Følg med, robot. Du må løbe så. Hvad er det? Uff. Hvad skal vi have? Ja. Jeg vidste ikke engang, der var Rift i det her spil. Hvis jeg lader en Rift hernede, det er jo vanvittigt sted at stå heroppe, så har vi også zonen med det hele. Det er en zombie. Får jeg så de ekstra kill der? Jeg tror, jeg har 12 nu. Jeg skal lige holde øje med. Spørgsmålet er, kan zombie også tage Rift? De kan i hvert fald tage biler. Ved du godt, at den her bil kan booste? Nej, det vidste jeg ikke. Men det er good to know. Jeg skal trykke shift eller hvad? Okay, vi skal se, om vi kan finde en person, og så skal vi hoppe hen til ham. Der løber en derovre. Ham går vi efter. Kan man få et ekstra kill? Okay, så kan man have et mega high kill game nu, hvis man bare... Hvad var det, jeg så om? Var det ikke herovre? Vi lige tre ekstra kills der. Easy. Åh, det er sygt det der. Jeg skulle til at sige det. Jeg skal lige passe på med det der. Når jeg laver bare lige spin around, fidget spinner i luften, så overlevede han da det. Så ved jeg, at man kan det. Åbenbart. Hvad er det? Åh, det er sådan en eksplosion, ligesom man gør i filmen. Er du klar? Nu går vi all in på det her kælder. Let's go. Så vi gik all in på det kill her. Øh, jeg vandt! Let's go! Skal jeg have scooteren? Seeees! Kører bare derudad. Hvor mange kills fik jeg så? 20! Let's go! Det var godt kill det sidste der. Aller sidste kill. Lige op, og så lige hoppe op og flække ham i luften. Let's go! Nice game. Han kan sgu endnu, selvom han ikke har spillet i, jeg ved ikke hvor lang tid, flere måneder i hvert fald.